Daniel kapitel 2 har vi hørt om, hvordan kong Nebuchadnezzar har haft en drøm, som har gjort stor indvirkning på ham. Og ingen af vismændene kunne tyde drømmen eller fortælle ham, hvad han havde drømt. Og dette gjorde kongen meget vred. Ja, så vred, at han befalede, at alle Babylons vismænd skulle tilintetgøres. Og så står det i vers 13. Da forordningen om, at vismændene skulle dræbes, var udstedt, stod også Daniel og hans venner i fare for at blive dræbt. Så Daniel, som altså var en af de her vismænd, han var også nu i risiko på grund af kongens vrede. Og kongen dengang, det var en enehersker. Og hvis kongen blev vred og befalede, at vismændene skulle blive dræbt, så var der handling bag ved ordene. Og så står det videre her i vers 14. Men Daniel henvendte sig med kloge og velovervejede ord til Arioch, chefen for kongens livvagt, der var gået ud for at dræbe Babylons vismænd. Han spurgte Arioch, kongens befuldmægtige, hvorfor kongens forordning var så streng, og Arioch forklarede sagen for Daniel. Så gik Daniel til kongen og bad om at få en frist, så han kunne tyde drømmen for kongen. Daniel gik nu hjem og satte sine venner, Hanania, Mishael og Isaiah, ind i sagen. De skulle bede himlens Gud om i sin barmhjertighed at åbenbare denne hemmelighed, så Daniel og hans venner ikke skulle tilintetgøre sig med Babylons øvrige vismænd. Så Daniel og hans venner, Daniel han går hen til Arioch, som faktisk havde fået opgave at dræbe Daniel, frimodig som han er, og så siger han, om man kan få en frist, så at han kan tyde drømmen. Og det han gør, det er det, at han går hen til sine venner, og så beder han dem, hey, vi står i fare for at blive udslettet. Vi er nødt til at henvende os til Gud og bede ham om at hjælpe os i den her forfærdelige situation, vi er i nu. Den her meget risikofyldte situation, vi er i nu. Og det de så gør, det er det, at de bad himlens Gud om i sin barmhjertighed at åbenbare denne hemmelighed. Og har du også haft behov for at henvende dig til Gud? Har du været udsat for ting i dit liv, da du er i fare, eller da du er i en kritisk situation? Går du så hjem til dine venner og beder dem om at bede for dig? Hvis du ikke har gjort det, så prøv at gøre det, for det er utrolig stor magt i bønnen. Det kan vi tage op en anden gang. Men hør her, hvad der så sker i vers 19. Da blev hemmeligheden åbenbar for Daniel i et nattesyn, og Daniel priste himlens Gud. Daniel fik svar og vide på kongens drøm i et nattesyn, og selvfølgelig priste Daniel Gud for det. Og i morgen kan vi høre, hvad der så sker, når Daniel går hen til kongen. For den her drøm, den har betydning for Nebuchadnezzar, den har også betydning for dig i 2013.